Kører vi ud på landet, hvor der er træer og skov og marker. Og på markerne, der var vi ude og besøge nogle heste. Heste? Og heste. De er vilde med gulerødder. Ja, det var det. Og så slog vi det til hinanden, når vi mødes. Prøv her. En billig kuglepind. Jeg burde lade mine håndlanger pulverisere dig. Prøv det. Den er super. Det ved jeg ikke, som Inger der basker, eller hvad? Så blev det en fuldstændig møgdag. Er det ikke vildt? Ikke mindre end 3 ture på en dag. Livet er snukt. Hvad var det, de så? Det var fremtiden. Jeg var tilgængelig med en lagerkuglepind. Vi har fundet hjerteplads til det der kæmper. Det skal komme sammen med en anden ski. En stor ski. Det er flot, Søser. I slipper ikke væk igen. Hvad er inflationer? Og hvad har det med kugleplænen at gøre? Ja. Inflationer er gamle eksotiske og yderstræde i den forkerte hænd. Vi skal tilbage til Big Bang, hvor et inflationfelt aktive kraftstød tyngdekraft udvidede universet. Der blev frigivet inflationpartikler, som bevægede sig hurtigere i lyset i det voksende univers. Der findes stadig mindre inflationer